Okay, jeg har fået opsporet dyrene. De er lige derhenne. Det ser ud som om, det er alternativer. Meget sjældent dyr. Altså, kom her. Vi skal passe på, at vi går for tæt på dem. Fortæl mig det. Er det yderst aggressive? Jeg prøver at blive mit liv. Du bliver her, James. Jeg tror, de har opdaget mig. Det går stille og roligt. Hvad de griner af? Jeg tror, de på en måde er underholdt sig selv. Kan det være, fordi jeg fandt et af deres ritualer? Ja. Det ser ud som om, der er nogen gang med en paringsdans derhen. Prøv at skue lidt ind. Jeg tror ganske enkelt, det er en paringsdans. Det er jo lige før, at det ser ud som om, de kysser. Kom, vi kan sætte på. Det er godt det her. Det er en meget tro dyreart. Det vil være rigtig stort, hvis det begynder at yngle. Kan vi være så heldige, at vi får lov til at se dem yngle her? Det ser ud som om, at en anden hund prøver at blande sig. Hun vil simpelthen handrepetitere en hand. De angriber! Nej, det ser ud som om, hun bare vil beskytte sine unge. Vi har simpelthen været ved at overfalde dens unge. Det var mine smøger. Han går ind i dyreterritoriet. Hvad gør han? Han jagter simpelthen dyret. Det er exceptionelt. Han jagter dyret. Han voldtager det. Stevie Wonder, kom her. Derovre, der er der en enspænder. Det er... Den udstødte løve. Udstødt for flot. Vi skal jo tro, vi går på til at gå. De er meget aggressive. Ja. Hvad var nu det? Jeg synes, at man prøver at skræmme og sige, det her er mit territorium. Det er simpelthen det, den siger. Den siger, det der er mit territorium. Den vil bare have os væk lige nu. Det er det falske sted. Jeg tror simpelthen, den vil have den her. Serviet. Meget godt, serviet. Meget godt, serviet. Nu prøver jeg prøver noget kan. Jeg prøver noget ganske farligt nu. Jeg er simpelthen farligt. Det er ikke Sindssygt det her. Det var vildt. Jeg tror han er gået tilbage til sine andre jagtmarker. Det var mig! Han løber over og giver mig. Nu kan han simpelthen ikke se mig. Følg mig lidt. Gå væk, din ad! Du skyder mig ved! Du filmer ikke far med et flyvemyld. Ellie, cut! Cut, Ellie! Du må ikke filme en far, han bliver ydmyget. Ellie, cut! Så gå dog væk for helvede! Ja! Vi har simpelthen opsporet der. Wow, det var vildt! Wow, så du det, Stevie Wonder? Så du det? Og det var vores lydmand, der er på coke. Ah! Går aldrig godt med at skyde med dig. Lad os skyde ham. Bang! Nej, gå der væk. I'm a zombie. Kom, du skal have knæppe dyrene. Kom. Ja. Ikke os. Jeg har ikke dyrene med. Ja. Gå der væk. Det kan ikke gå af. Nej. Okay, jeg bruger det rigtig meget.
Nu går over til de andre. Lad os kigge lidt på de lidt mere mærkelige dyr. Der har vi noget. Det er en MB Protetaurus. Stradivarius. Og der har vi en Helena Dinosaurus. Også vi kaldt Sparker. Hun havde kickstartet hele det dinosaurleverden. Nå, nu vil vi lade disse primater være i fred, før de angriber os igen. Det her, det er James som den eneste. Steve Wonder, han er død. Han er bare væk. Men farvel, ha' det godt.